Flugten. Episode 7. Rocco jublede indvendigt. Frelseren Felix havde vist ham vejen, og det var svært ikke at gribe begejstringen som værn mod angsten. Et eller andet sted vidste han nok, at det lød bedre end det var. Faktisk havde han ikke den mindste idé om, hvordan han kunne hjælpe hverken Tekne eller herr Krank, men han var bestemt indstillet på at gøre, hvad han kunne. Har du alt delene til at blive en købernavn? Spurgte Tekne og tog et superjointen. Ikke endnu, men jeg har en elektropuls, og det er det vigtigste. Skal vi så også hjælpe dig med at skaffe de manglende dele? Jeg skal nok selv skaffe dem. I skal bare operere mig. Det ved jeg virkelig ikke, om jeg tør, udbrød Tekne. Det har jeg ingen erfaring i. Men du har verdens bedste kybertekniker, Erasmus Krank, til at vejlede dig. Det kan godt være. Men vi har endelig ikke noget værksted, hvor vi kan udføre operationen. Hvis mit hemmelige laboratorie stadig er hemmeligt, så kan vi udføre operationen der, sagde Krank og summede med højtaleren. Mit laboratorie er et fuldt operationelt kyberteknisk værksted. Der ser du, udbød Rocco og smilede. Kom nu, du er min sidste chance. Tekne slukkede jointen og rejste sig. Okay, men du skal hjælpe mig med Dr. Engelbrecht først, så har vi en aftale. Det er i orden, brummede Rocco og rakte en hånd. Hun tog den, smilede og skulle lige til at sige noget, da højtaleren skrattede. Ret beset er det nok bedst at hjælpe mig først. De vendte sig synkront og stirrede på herr Krank. Hvorfor det? Hvorfor det? Udbrød de i kor. Hvis vi finder mit hemmelige laboratorie, vil vi have mange fordele. Hvis min hjerne kobles til Metabot, så vil jeg selv kunne udføre den kybertekniske operation og samtidig være et mægtigt våben mod folk som denne Dr. Engelbrecht. Det lød ikke helt dumt, og efter en mindre debat indvilligede de i planen. Tekne vendte sig mod herr Krank og lænede sig frem med knytnæven mod bordpladen. Men hvor ligger dit hemmelige laboratorie? Spurgte hun og stirrede på øjenæblerne. Jeg fik et godt sted på nedre spildæk. Der kommer ikke så mange, og jeg kunne arbejde i ro lige bagved superkompressoren. Superkompressoren, gentog Rocco. Var det ikke den kompressgenerator, man forsøgte at udvikle i 1198? Det er korrekt, svarede Krank. Jeg fatter ikke en møtrik af, hvad I taler om, udbrød Tekne. Forklar det lige med menneskesprog. Det var før jeg kom hertil, sagde Rocco. Det var professor Magda Adele, der havde opfundet en gasart, der kunne komprimeres i superkompressoren til at fylde en milliontedel af sin oprindelige fylde. Det lyder rimelig overdrevet, grinede Tekne. En milliontedel. Det var, hvad man sagde. Men det er sådan set også lige meget. Det er ikke superkompressoren, vi er ude efter, men jeg tror, jeg ved nogenlunde, hvor den står. Findes den stadig? Er du gal? Det er et kæmpe apparat. Den er ikke lige til at flytte. Første gang, man forsøgte at komprimere gassen ned i en stålkugle, blev den så varm, at metalvæggene gav sig og slog revner. Det udviklede sig til en katastrofe, da det ramte den biologiske affaldskværn. Siloerne med biosovs flækkede, hele sektoren blev ødelagt, og biosovsen spredte sig til flere dæk, før man fik den indkapslet. Ah, taler du om den lukkede biosektor? Udbrød Tekne og tog hånden op for munden. Det er korrekt. Den strækker sig over flere dæk, nedre spildæk, slamdækket og maskindækket. Jeg anede ikke, det var derfor, det var afspærret. Men er det så ikke farligt at gå derind? Jo, men det kan samtidig være vores held. Der har helt sikkert ikke været nogen at rode rundt i det område i alle de år. I øvrigt har jeg nogle beskyttelsesdragter i skabet derovre. Rocco stoppede op, tænkte sig om at hæve ild fra masken. Herr Krank, hvor tæt lå dit hemmelige laboratorie på superkompressoren? Nogle 100 meter, men det var godt beskyttet mod både udslip, radioaktivitet og brand. Måske har det overlevet katastrofen. Kom, der er ingen tid at spille. Rocco rejste sig fra stolen, hentede to sølvblanke beskyttelsesdragter og kastede den ene til Tekne. Den vejer ikke så meget. Du kan sagtens bære den. Det kan du sagtens sige med din borebissedragt. Jeg kan ikke bære så meget. Hun rodede sine lommer og smed nogle magasiner på bordet. Kan jeg efterlade dem her, så jeg har plads til dragten? Naturligvis, svarede Rocco og hentede en bæresele. Jeg tror, jeg kan bære herr Krank rimelig ansvarligt i denne her, sagde han, og spændte hjernerespiratoren fast, så han kunne bære den på ryggen. Pas nu på, udbrød Krank, da rystelserne fik interpenonen til at skvulpe. Du er i trygge hænder, svarede Rocco og så på Tekne. Er du klar? Men hvad var nu det? En sommerfugl? Lige foran ham blafrede den smukkeste sommerfugl med sine farverige vinger. Det kunne ikke være rigtigt. Der var ingen sommerfugle i dysterdalene. Natsværmer og andet kryb, ja, men ikke sommerfugle. Men hov, der var jo masser af sommerfugle. I hundredvis, der sværmede rundt i rummet. Tekne, ser du hvad jeg ser? Spurgte han mistroisk. Jeg har aldrig set sådan nogen før. Hvad er det? Sommerfugle. Det er sommerfugle. I samme øjeblik spredte sig en duft så livlig, at han forførte både Rocco og Tekne på stedet. De så på hinanden og smilede. Rocco lå så inderligt, at han måtte holde sig på maven for ikke at få krampe. Hvor er det dog herligt, udbrød han, slog armene ud og dansede rundt i cirkler. Tekne tog hans hænder, og sammen dansede de rundt i lykkerus. Sommerfuglene satte sig på dem, og de lå, mens de betragtede dem med glæde i hjertet. Se dem, se dem, er de ikke smukke? Jeg har aldrig set noget så smukt, sang Tekne tilbage til svar. Han kunne ikke længere se hende for bare sommerfugle. Men så hørte han herr Krank råbe det fjerne. Rocco, Tekne, hvad laver I?
Ser du ikke sommerfuglene, svarede Tækne. Kan du ikke se dem? Sommerfugle? Hvad taler I om? Der er ingen sommerfugle. Jamen, de er der lige her i tusindvis, lo Rocco. Er det ikke fantastisk? Se lige den sommerfugl der. Foran ham sværmede den smukkeste sommerfugl af dem alle, og han fulgte efter den for at nyde dens skønhed. Rocco, lød det igen i det fjerne. Ikke den vej! Men Rocco ænsede kun sommerfuglen og fulgte efter den, indtil en stærk hånd greb ham i skulderen og trak ham tilbage. Lad være, råbte han og værgede for sig. Men armen var langt stærkere end hans. Rocco, Rocco, hørte han en eller anden råbe. Det var Tækne. Hun havde begge lapper på hans skulder, mens hun råbte ham i ansigtet, så spyttet ramte hans kinder. Vågn op, Rocco, vågn op! Men det var først, at Tækne langede ham en lussing, han kom til sig selv. Han så sig omkring, gned øjnene og kiggede igen. Der var ingen sommerfugl. Han stod ved kontrolpulten. Den grønne lampe blinkede, og larmen fra slusen var overdøvende. Du åbnede slusen, sagde Tækne. Men hvorfor? Jeg ved det ikke. Du må hellere lukke igen. Det kan jeg ikke. Den skal være helt åben, før jeg kan lukke den. Instinktivt skubbede han ildmassen ind foran munden og inhalerede. Hvad i korpus navn skete der? Åh nej, vi har gæster. Tækne stirrede rædselsslagen ud i mosen og pegede på den høje skikkelse, der trådte ind fra tårerne. Det var hende igen. Gæsten fra Dysterdalen. Ved alle belæringers forbandelser! Hun er en fe! Løb! Rocco hamrede på kontrolpulten, så slusen lukkede sig, men på det tidspunkt var feen allerede kommet ind. Han greb Tæknes hånd og løb alt han kunne op ad trappen, men snart gik det op for ham, at han slet ikke var hurtig nok. Han famlede en peptablet op fra lommen og slugte den, men det var stadig ikke nok. Har du en peptablet? Brølede han panisk til Tækne, der sprang for livet foran ham. Hun svarede ham ikke, men vendte sig og kylede en peptablet i munden på ham, så han kom til at sluge det et stykke. Men det hjalp, og nu kunne han få fart på. Bag dem dansede feen med lethed efter dem, men de nåede den øverste dør først og kom ud i ventilatorgangen. Lad os gemme os i faldstammeskoven, råbte Rocco. Tækne nikkede og smækkede døren bag dem.